Kom så, op i Dietmar. Tryk igennem. Kom, tryk. Kom nu. Hoved igennem. Det er stærkt det der, det er. Jeg tror, den var ude. Fedt, tak. Ej, 85 sejr. Det er længe siden. Lav flitsbuen. 9, 8, 9. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kom. 9, 10, 11, kom igen. 12. Kom. 13, sidste. Kom. 14.